Nu vil jeg vise jer, hvordan I kan arbejde med nogle af lydene og lave dem til trommelyd, som I kan arbejde med. Vi sætter et spor ind, og jeg vil vælge den lyd, jeg kaldte for smak-lyden, og sætte ind. Og den vil jeg gerne lige køre i ring, så jeg vælger sporet, højreklikker herop og siger Set Selection to Items. Sådan. Og så vil jeg godt lige have, at den er lidt større. Så det er den her lyd, jeg gerne vil arbejde med. Og jeg kører den lige i loop. Ja, og måske tager lige lidt længere, så vi skal høre den så. Yep. Den er sådan lidt papagtig, den her lyd. Så jeg kunne godt tænke mig for det første at gøre den dybere. Og jeg trykker på FX og sætter nogle effekter på den. Jeg kunne for eksempel gøre det, at jeg satte en pitch på den. Så nu kan vi prøve lige at høre den. Så prøv at lade den være der. Og så vil jeg prøve at sætte en equalizer på, hvor jeg vil også tage de dybe lyde frem. Og så tror jeg måske, at jeg vil lave den endnu mere, sådan så at den ikke sådan har meget kort attack. Så lige den der af. Sådan. Og jeg tror også, jeg vil have den til at være kortere herhen i den anden ende. Godt. Godt. Og så tror jeg, jeg vil putte en lille smule rumklang på den også. Jeg tager reverben her. Og så herinde i midten, der siger jeg add. Og putter reverb generator på. Og så prøver vi lige at høre. Vi laver lidt større rum her. Sådan. Nu gør jeg ligesom før, at den her lyd her, den vil jeg gerne render. Jeg siger render. Og nu kalder jeg den så jeg kan kalde den dyb. Smæk. Og så skal jeg huske det der render time selection. Og så har jeg det der. Godt. Nu vil jeg så prøve at spille med den i sampleren. Det vil sige, at jeg fjerner det her spor. Laver et nyt frisk spor, og så sætter jeg sampleren på. Og sampleren finder jeg ved at gå ind her under VSTI. Og så vælger jeg den, der hedder RIA Samplomatic her. Og så skal jeg så ud og finde den nye lyd, som hed dyb smæk. Der var den. Og den sætter jeg så ind her i sampleren. Hvis jeg kører med hjulet her på musen, så kan jeg lave det større eller mindre herinde. Lad os prøve lige at høre den. Og hvis jeg lige sætter mit keyboard til, som kan spille med den, så skal jeg lige vælge keyboardet her. Man kan også bruge det virtuelle keyboard. Armere og højtaleren på. Og så skruer lige lidt op. Så nu kan jeg spille med den.